I denne video vil jeg vise dig, hvilke forskellige typer af skærmbilleder vi har i Business Central, samt hvordan du kan tilpasse dem. I videoen vil jeg gennemgå, hvilke sidetyper der er tilgængelige. De forskellige sidetyper er blandt andet liste, kort, indtastning, klade, og så vil vi kigge på den funktion, der hedder tilpas. Mit navn er Janni, og jeg vil guide dig igennem den her video. I Business Central har vi forskellige skærmbilleder, alt efter hvor vi klikker hen og hvilke områder vi kommer ind i. Det første sidetype, vi vil kigge på, er det, der kaldes en liste. Vi har f.eks. en liste over vores debitor. Den finder vi ved at gå op i vores genveje og klikke på den genvej, der hedder debitor. En liste er kendetegnet ved, at vi har en række kolonner øverst over rækkerne, og så har vi rækker, som her består af forskellige debitorer. Ude til højre ser vi tilknyttet hver række en faktaboks. Faktaboksen den opdateres med oplysninger omkring den debitor, vi i dette tilfælde har markeret. Det vil sige, hvis jeg går ned og klikker på Autocenter Danmark, så ser vi, at faktaboksen den opdateres med oplysninger, der relaterer sig til Autocenter Danmark. Udover liste, så har vi også det, der kaldes et kort. Klikker jeg eksempelvis på debitoren, så åbner jeg det, der kaldes et debitorkort. Et debitorkort består af en række oversigtspaneler. Oversigtspanelerne har en større skrifttype end de felter, vi ser, som er indeholdt i oversigtspanelerne. Oversigtspanelerne kan vi folde sammen og folde ud efter behov. Og har man brug for at skjule eller vise nogle af de felter, der er i oversigtspanelet, kan vi med vis mere eller vis mindre over i højre side få gjort det. På samme måde som vi havde på listen, så har vi også en faktaboks, som fortæller nogle informationer omkring den debitor, vi har åbnet. Udover vores liste og vores kort, så har vi også det, der kaldes indtastningsbilleder. Et eksempel på et indtastningsbillede er eksempelvis et bilag. Det kunne være et salgsdokument. Hvis vi opretter et nyt bilag mod en debitor, det kunne eksempelvis være et salgstilbud, så får vi først og fremmest et oversigtspanel med nogle oplysninger fra debitoren. Selve indtastningsbilledet ser vi så nedenunder i form af linjer. Linjer her er ligeledes kolonner og nogle rækker, ligesom på listebilledet. Forskellen er bare, at vi har mulighed for at angive nogle oplysninger og udfylde linjen i den rækkefølge, vi har brug for. På samme måde igen har vi en faktaboks over i højre side. Et andet eksempel på et indtastningsbillede er en klade. Vi har eksempelvis forskellige klader i Business Central. Det kunne være finansklade, indbetalingsklade osv. Hvis vi er oppe i vores lupe øverst til højre, klikker, så får vi vores søgefunktion frem. Her kan vi prøve at finde vores finansklade. Jeg søger på fin klade, og så ved systemet, at jeg ønsker at finde vores finansklader. I finansklæden har vi på samme måde som på linjerne nogle kolonner, og i hver kolonne kan vi indtaste nogle værdier og udfylde linjerne efterfølgende. Har vi et skærmbillede, hvor vi har brug for at ændre nogle af de kolonner, vi ser, så kan vi også gøre det. Vi prøver lige at klikke tilbage ved at klikke på pilen øverst til venstre. Vi klikker helt tilbage til vores listebillede over debitor. Listebilleder er typisk de skærmbilleder, som vi ønsker at redigere eller tilpasse, for at få de oplysninger med på skærmbilledet, som vi har brug for i det øjeblik, vi sidder og kigger på dem. Måden vi redigerer eller tilpasser vores eksempelvis listebilleder, er ved at gå op i tandhjulet øverst til højre. Her har vi en funktion, der hedder tilpas. Herinde går jeg op og vælger, at jeg vil gerne redigere felter på vores side. Det vi ser i skærmbilledet er nemlig en række felter, som ligger i en tabel.
Det er ikke alle felter, der er vist fra start. I det her tilfælde har vi vist nogle ekstra felter herude i højre side, når vi scroller på listebilledet. Men udover det har vi en masse andre felter tilgængelige. Vi fik et nyt vindue tilgængeligt herude i højre side, hvor vi ser alle de felter, som er tilgængelige på lige præcis den her liste. Et eksempel på et felt, som man kan tilføje, kunne være valutakode. Hvis man har brug for i sin liste at se, hvilken valutakode, som er angivet på de forskellige debitorer. Hvis jeg vil tilføje feltet valutakode, markerer jeg feltet, holder min venstre musetast nede og trækker feltet over til min liste. Jeg holder den op over kolonnerne og ser, der kommer en lyserød streg frem. Den her streg indikerer, at hvis jeg slipper med musen nu, så vil feltet valutakode blive placeret imellem forfaldne beløb og salg. Når jeg har fundet en placering, så slipper jeg med musen og ser, at feltet tilføjes. Og nu vil jeg så kunne bruge feltet og de værdier, som vi angiver på vores debitor, i mit listebillede. På samme måde, hvis vi har et felt i listebilledet, som vi ikke ønsker at bruge, som ikke er relevant for os, så har vi mulighed for at skjule det. Det gør vi ved at gå op på vores felt. Det kunne eksempelvis være lokationskode. Her klikker vi med venstre musetast på den lyserøde trekant. Vi får nogle muligheder frem. Her skal vi ned og finde den mulighed, der hedder skjul. Klikker jeg her, så skjuler jeg feltet lokationskode. Og vi kan nu se, at det er tilføjet over i tilgængelige felter. Som et felt, vi kan sætte på listen på et senere tidspunkt. Når vi er færdige med at tilpasse vores listebillede, så går vi op øverst til højre og trykker færdig. Er man kommet til at tilpasse et listebillede på en måde, som man gerne vil tilbage til standarden, det vil sige det, man startede ud med, så har vi mulighed for at fjerne tilpasninger. Det gør man ved at klikke på Fjern tilpasning og vælge alle. Når vi klikker færdig, så ser vi, at listebilledet er gemt. Vi har tilføjet valutakode, og vi har fjernet lokationskode. Vi har nu set på, hvordan de forskellige typer af skærmbilleder i Business Central de ser ud, og hvordan vi kan tilpasse dem. Vi har blandt andet kigget på sidetyperne liste, kort, indtastning og klade, og vi har set, hvordan vi kan bruge funktionen tilpas til at rette i de listebilleder, som er tilgængelige i Business Central. Du har mulighed for at browse igennem vores øvrige videoer inde på vores YouTube-kanal.